Yeah. Hvorhen skal man tage billeder, Andersen? Okay. Men der er ikke nogen af de andre skilte. Der står der også en kode herovre på træet på vej ned, Anders. Anders. Jamen, vi holder heroppe. Eller skal jeg bare køre ned? Men der ligner altså en kode herinde, hvor der står noget med rødt på træet. Det kan også bare være en pil. Nej, der er nok bare en pil ned her. Okay. Skal jeg køre ned her? Hvad er det,